Vi bytter bare med game, hvis der. Åh, ja, fuck det. Flyt jer. Philip Black! Philip! Okay, Philip. Pistone. Giv mig den revolver nu. Jeg bukker mig. Philip, du er AV for nu. Jeg spiller ikke AV mere. Philip tager min AV. Ja, kom nu, Philip. Philip, kan du ikke lige blive enig op til det der wallhack, eller en på dagene? Ja, jeg tror ikke på dig mere. Det er fordi, jeg satte sig på den hylde rundt. Ja, bare Philip, han har grinet sådan hele tiden. Philip, han har aldrig nogensinde fået sådan en kilde i hans liv. Oh. En gang skal jeg være den første. Det er det samme, men jomfru har heller aldrig nogensinde fået, fået smagt fisse, før de prøver det. Min øje løber i vand. Hvad fuck foregår der? Jeg har ikke nogen granat, Jules. Det var køligt, det der. Nu bliver de toxic igen. Oh my god, hack! Oh my god! Skal vi starte midt, eller? Åh, Batman! Må jeg begrave min pik i din Batcave? Hvad? Hvor det fandme det ikke et hit? Jeg lader dobbelt skov som Rigo. Hvad? Det er sådan som, why you're hacking, you're so bad, Cisco, you're a kid, you have problems in your house, you want to die, what? Nej, jeg er ikke det på. Han er lige rundt. Okay. Hvad sagde du, Rigo? Det er sgu han er lige rundt om hjemme nu. Og det virker da meget godt, de planer, hvad fanden så er det nye på. Så er vi så slidt. Slap. Hey, alligevel. Okay, det var køligt det der. Det var fucking køligt. Jesus Christ, man. Det var køligt. Oh, det er meget tæt. Nej, kom nu. Han står i springvandet. Springvandet. Det er ikke springvand, det der, Alexander. Det er en brønd. Det var det, da jeg skød ham. Men det er lige skiftet form. Det er en brønd. Hvornår kan det nogensinde være et springvand? Et springvand er det, der er inde på B. Det er en brønd. Brønd? Okay. Nej, det gør jeg faktisk ikke! Jeg blev også fucking forvirret til, hvor fanden der er en springvand, der er en tank og en brønd. Fuck, det er en sæt fyr. Hold lige kæft. Det er ikke noget, det der. Så jeg lige. Hvordan fuck kan du få lov til det? Og så er stadig 47 HP. What? Play of the game. Jeg ved ikke, hvorfor det minder mig om noget, jeg kunne finde på det der. What the fuck? Skal vi bare ned i det events? Jeg har en over. Ja, jeg har en nok også. Det er vigtigt. Hov! Wait, what? Hvad lavede? Okay. Lidt venstre. What? Hvor fanden skød du ham for? Hvor skød du mig for? Du skød mig gennem væk? Jeg skød igennem her! Jeg nu skød mig igennem der! Det vidste jeg ikke, man kunne. Fuck, hvor er det små. Jeg tror, jeg havde 10 år på det sted. Jeg blev kovidet over, at I skulle efter hinanden.
Jeg vidste slet ikke, man kunne wallbang den. Kæft, det er flavigt, så kaster han sig ikke ud over. Jeg føler bare racist, at jeg står og trutter med en pistol. Du er den eneste her, der er sort. Er det fordi, han er sort? Jeg ved ikke, hvor farve jeg har. Du er hvid. Altså, den måde, den kigger på våbnet på, det er meget fed måde. Philip, du er hvid, så du er racist. Når man aldrig bruger rammer. Det er fordi, vi er nødt til at have en sort mail, så bliver vi dømt for racisme. Okay, så jeg tager går ud fra, at jeg også er hvid. Ja. Yep. Så I ser, at du har den største pik? Ja, tak! Det er heller ikke nogen rettigheder. Og du er også til basketball. Og du bliver dømt for voldtægt, hvis du bruger den. Og du skal kunne se, hvem du bruger. Prøv at sige de badass briller, Rico han har på i gang. Ja, han burde være politimand i USA. Jeg har lige sådan en kop. Hvad er under så bomben? Jeg kan ikke nå den jo. For helvede, mand. Du er den værste sorte, jeg kender. Nice, godt skud. Du tog aldrig massen for dem. En short. Sidste short. Hvornår ved man, det er et videospil, når Philip bliver over det hop der? Okay, nå. Bruh. Oh, han rammer sådan et skud der. Altså, bror, der er et eller andet gal. Altså, hvad har du sat til at hex? Det er et eller andet gal. Hvor to med revolver og et one tap. Jeg ved lige snart, jeg køber noget, så skyder han mig. Så siger sin mor meget knap fisse. Kan vi købe i samme runde, boys? Hvad vil du bare lade være med at købe? Oh. Altså, mit 2100 elfis er klam efterhånden. Altså, piger, de mister fandme deres bytter, når de er 4 år gamle. Wait, what? Det tror jeg altså ikke helt frivilligt. I hvert fald for Vestegn. Hvad ved du om det, man? Var du? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige til den der. Der var en der, du. Det er dem, Philip han møder åbenbart. Det er sgu det, man går i børnehave, mand. Det er sgu det, man sagde virkelig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, der kommer en bagfra nu. Ja, det gør der. Fucking singer-klubber, de bliver dræbt derovre. Fuck, jeg bliver bare blokeret her. Jeg siger lige akkurat, jeg bliver blokeret, så bliver jeg blokeret. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke mere. Åh, bror! 10. Jesus. For helvede. Ind i hullet, du så min hullet, du så min hullet. Hullet, du så dem igen. Vi er for ham, der er i stresser mig! Fuck, man! Kan du ikke finde hullet? Det er det var årets klip. Kom igen, Philip. Ja, han er så god ham der. Alle sammen monster. Grynes. Du løb ind i min brændgranat. Der er sådan en mikro rundt om dildoen. Ej. Sorry. Pass out. Sorry, bro. Oh, fuck. Det var bedst. Kobe! Det var bare sgu da for langt. What the? Kast tæller på. Du skal kaste næsten med klasse. Oh. Nice job.
Jeg er sådan dårlig at jeg tager en guidance for at lave fucking træning. For helvede, Philip. Det er skills. Jeg siger det. Det er skills lige nu. En headshot. Og så er vi helt. Kan du gå bagfra? Bagfra. Okay, drive-by. Det skete lige det der. Holy moly. Det var så længe det lykkedes. Det var nu. Philip? Philip? Nej. Philip? Nej. Hvad skete der? Det er... Ja, det er en illusion. Det er en illusion. Jeg kan ikke huske, hvad der skete de sidste 4 sekunder. Philip, skal du gå geometri op? Ja, jeg skal faktisk være med tidstester. Ja, han ved. Op høven. Der er en på høven. Op på kan... Åh, nej. Nej, den kom ud, den der. Jeg bomber løb, Peter. Skru dig op, Peter. Skru dig op, Peter. Molly bag dig. Oh, nej. Lige 10 timer senere.